for logaritmen regneregel nummer 2. Og den regneregel hedder, at logaritmen til a delt med b er det samme som log a minus log b. Til det der skal vi bruge vores definition på logaritmer, som hedder, at a er det samme som 10 opløftet i logaritmen til a. Den kan vi bruge til at omskrive det første led herover, som så kommer til at hedde, at logaritmen til 10 opløftet i log a delt med 10 opløftet i log b. Så til at omskrive det andet led, der kan vi bruge vores potensregneregel, som hedder, at a i ente delt med a i emte må være det samme som a opløftet i n minus m. Så den kommer til at hedde logaritmen til 10 opløftet i log a minus log b. Og det kan vi så omskrive via en tredje potensregel, som siger, at logaritmen til 10 opløftet x må være det samme som x. Så derfor så skriver vi at log a minus log b er det samme som logaritmen til a delt med b. Og derved er jeg så bevist logaritmen regneregel nummer 2.